Du skal tro, det nemt at være chikane. Chikane, det er noget, man bliver. No English. Og man skal være klar til at tage den hele vejen. Hvad mener du dog med det? Hvem fuck er du? Shubla! Hvor kommer ham der patater fra? Jani, jeg ved det ikke. Men jeg siger til mig, at jeg vil være chikane. Så mig tænker, at vi lader ham køre bil. Akash stopper ham aldrig. Shu, har du hvad det kræver for at være chikane? Ja! Har du hvad det kræver for at tage den hele vejen? Ja! Du lyder ligesom Rasmus Paludans søn. Kør med dig hele vejen, kør med dig hele vejen. Verdens ende, sikker med dig hele vejen, sikker med dig. Og for helvede, hvad laver I? Slap af, er du ikke blevet klippet eller hvad? Jeg hælder booze i min tank, lidt juice i min tank. Jeg sidder i jacuzzi med noget booze i min tank. Jeg hælder booze i min tank, lidt juice i min tank. Jeg sidder i jacuzzi med noget booze i min tank. Jeg hælder booze i min tank. Vi laver du? Kom ud af det. Vi laver du? Ewa, læg med maru, læg gæri, skræv ud dig. Jeg tager flækket din hoved og bliver racisterne. Shoo, hvor fandt han den her spidsjås? Jani, jeg ved det ikke. Det er ham, der fandt os. Majnun, Majnun. Shoo, klokke blomst. Tror du, en eller anden saudi-arabisk prins eller hvad? Kom her, lad mig se din Rolex. Hvad laver du dig? Hold med! Hold med, Peter Pan! Hvad laver du? That'll rock this place. That'll rock this place. Du sagde ikke, jeg skulle omskære! Hold din kæft dig! Slap af, du beskidt, mand! Jeg tør dig lige, før du pletter ind i en bil! Er det dømme nu?